Evening. Hi girls, where are you from? We are from Denmark. En eller anden Jimmy skriver. Hey. Jeg føler, jeg har. Hello from USA. Here the clock is 7. 5 minutes. 6 p.m. Hvad? Nå jo, ja. Den er 6 p.m. Og den er 10 a.m. med den. Eller, nej, så der 11:05 a.m. Marry me. No, it's 12 p.m. here. Er de kun 6 timer bagud? Jeg tror de var 8 timer bagud. Det ved jeg ikke noget om. Jeg tror de var 8 timer. I don't know anything about it. I thought you guys were 8 hours 8 hours behind from Denmark, but probably not. We don't know. Do Danish people vacation to America? Yes, we did Some. before Trump got president. Now we don't. We hate Trump. Trump. No was so fast. I'm wheezing. That was so nice. Hvad betyder det der LMAO? Laugh my ass off. Jeg har aldrig forstået det. Jeg har været sådan... LMAO. Jeg har også prøvet at søge på det, fordi alle de skriver det sådan. LMAO. Det er laugh my ass off. Are all Danes tall? No. 1, 2, 3. Nemlig Karoline. Eller Karolina. Age. We are 18. German, no, we are Danish. Denmark. Danmark. Det er nu koldt for helvede. Den er hot. Hørte på... Ej, jeg kan slet ikke læse. Hvad fanden står det der? Dialekt. Hørte på dialekt, at de er danskere. Ja. På dialekt. På vores accent. På... Nej. På vores accent. Vores engelsk. Thank you for the gift. Vi fik sådan en hat. Jeg fik sådan en hat. Nej, så der cake. Wow. Og prøv at se, vi har lavet sådan noget. Nu sætter jeg den altså udenfor. Facebook. Hvad er snappen din? Ja, hvem ved? Vi har ikke Snapchat, vi har kun Good Aula. morning. Ja, vi har ikke Snapchat, vi har kun Aula. Eller, vi er jo 18, så vi kan ikke på Aula længere. Nej. Guten Morgen. No. Thank you! Ej, hej Hector. Goddag. Rart. Hello from USA. Hello. Guten Tag. Jamen, hej så. Hej far. Ej, skal vi ikke tage Hector ind på liven? Vil du ikke join? English practice. You know. Jeg kan jeg ikke sige. Jo, den er. Den er sejere end dig. Hello, face punch. Hallo, du må godt lige svare Melle på Snap. Nej, det er lige meget. Ej, jo, jeg inviterer ham nu. Så må han join, hvis han gider. Hvis jeg kan finde ham. Han er sikkert gået ud nu. Vi er også bare ikke særlig spændende. Ej, der er også mange henne. Nej, vent. Hold da op, der er 150. Nipal. Der. No. En